Velkommen til den her søndagsvideo, hvor vi skal ind på et lidt tungt emne, og det er, hvor mange mænd, der faktisk sidder derude og føler sig meget ensomme og måske ikke har særlig mange venner, eller måske slet ikke nogen venner, og ingen nære relationer, ingen at snakke mere om tingene, når tingene de bliver hårdere, når tingene de er svære. Og det kan jo faktisk være, at du måske også er en af de her mænd. Grunden til, at jeg gerne vil snakke om det her, det er, at jeg så en artikel inden fra DR, hvor der var 32-årig Patrick, der nemlig fortalte om, hvordan han havde haft en rigtig svær opvækst på børnehjem. Han var ikke så udadvendt socialt, han havde svært ved at knytte sig til andre mennesker og faktisk vise dem tillid. Og der sidder rigtig mange mennesker, der var ligesom Patrick, som faktisk har haft det enormt svært med, specielt igennem 20'erne og 30'erne, at faktisk kunne danse relationer og komme ud og finde venner. Og nu er Patrick jo bare et eksempel på en af de her mænd, som sidder derude og ikke rigtig har nogle venner. Og jeg var jo også selv en af dem, som måske ikke havde sådan super mange venner. Jeg havde et par enkelte, men det var måske ikke lige nogen, jeg ville, hvad kan man sige, åbne op til at snakke om alle de svære ting. For problemet, som vi siger, det er, at vi har ikke nogen at ses med uden for vores arbejde. Det kan være, du også kender det med, at man har selvfølgelig et par kollegaer, man altid lige kan chit-chat, small-talk lidt mere osv. Men udover det, så har du ikke rigtig nogen, du kan tro dig til. Og for at være ærlig, jeg kunne også have været ind sådan i en alder af 25, 30, 33, som bliver snart nu her, og sidde i en situation, hvor jeg egentlig ikke rigtig havde rykket mig så meget socialt, og det her med at komme ud og få en masse venner, fordi jeg var også selv en person, som, jeg kan man sige, jeg har ikke altid haft så mange tætte venner, og slet ikke den her type venner, man faktisk kunne snakke med om tingene, når det bliver lidt hårdt. Det er vi mænd for øvrigt også rigtig, rigtig dårligt til. Men det, der egentlig skete for mig, det kan være, du har set min video, hvor jeg forklarede omkring min egen historie, eller så kan du se den her. Det, der nemlig skete for mig, det var, at jeg fik et gevaldigt skub af livet, skal vi ikke bare sige det sådan, hvor jeg fandt ud, okay, der er nogle ting her, jeg ikke har fået med igennem min opvækst. Det bliver jeg simpelthen nødt til selv at komme ud og få kørt ind under neglene, for at sige det lige ud. Vi virkelig blev skubbet ud i det og fandt ud af, jamen hvis jeg ikke gør noget selv, det er ikke bare noget, der kommer til mig. For lad os lige hurtigt tage den her grund til, at der sidder mange, specielt mænd derude, som har svært ved at få venner og møde nye og komme ud, og måske også det her med at ture åbne op over for andre. Men det er jo, at det er noget, som de fleste de får tidligere i livet. Det her med at udvikle venskaber, det kan være, at man som helt lille har gået til fodbold, eller bare var en af de sjove i klassen osv., så har man nemmere ved at udvikle den her form for sociale relationer. Hvorimod, hvis det er noget, man ikke fik udviklet på, og hvis man måske ikke var den mest udadvendte, det kan være, at der også var nogle, hvad kan man sige, direkte problemer, det kan være, at man har været udfordret meget, meget tidligt i livet, jamen, så gør det jo lige præcis det her, at man bliver mere og mere indadvendt, og man stoler mindre og mindre på andre mennesker, fordi man oplever at få gang på gang en masse slag over nallerne, og så trækker man sig, og dermed så sidder man lige pludselig ret alene. Specielt når du kommer op i en alder af 20, 25, 30 års alderen, hvor man kan se, at alle andre omkring sig, de er altså ude og lave sjove ting med vennerne, de er ude på oplevelser, de er ude og feste, de går til arrangementer, jamen også på sådan noget som videregående uddannelse og hvad det nu kan være, jamen der ved jeg, der er rigtig mange i dag, der sidder og føler sig ensomme. Det kunne vi specielt se under coronaen, hvor man skulle sidde hjemme, man ikke rigtig kunne komme ud og mødes med andre. Og jeg tror kun det her, det bliver et større og større problem, en større og større udfordring i vores samfund, jo længere ind i fremtiden vi faktisk kommer. Som jeg nævnte, så har DR altså bragt den her artikel, og der blev lavet en undersøgelse, hvor det faktisk viser omkring 140.000 mænd her i Danmark. De føler sig faktisk ensomme og alene, det her med, at man ikke har nogen venner at betro sig til, ikke nogen venner at gå ud og lave ting med. Man sidder måske bare rigtig meget derhjemme, og problemet, når man sidder meget derhjemme og ikke rigtig kommer ud, så begynder vi måske at søge herop, og så er det oftest, at mange de begynder at få de her, jamen er det så noget, der er galt med mig, tanker. For det vil jeg lige sige, det her, det, hvis du sidder og har det sådan her, og sidder og kan ikke genkende til det, det er nødvendigvis slet ikke din skyld, fordi som sagt, der er nogle omstændigheder i din fortid, der måske har gjort, at du endte her for pokker. Det du så kan gøre nu, det er, at du kan gøre noget ved det, men det kommer jeg lige tilbage til, og det er bestemt heller ikke nemt, det er ikke bare lige sådan. Men et ekstra problem, som Patrick han også nævner i den her artikel for DR, det er, at det er sgu svært at sidde sådan og føle sig altså, alene, og det går ud over selvværd osv. Også fordi, at der er det her forbandede billede om, at en mand han skal bare kunne det her med vennerne, han skal også kunne det her med kvinderne, og selvværdet skal være i top, og jobbet skal køre, og skal gerne rulle nogle penge ind hver eneste måned, og alting skal bare køre. Det er sådan, helst han skal være som mand. Og prøv lige at høre, det der, det er ren hammerende bullshit. Det er sgu svært at være mand i dag. Det er ikke bare lige at gå ud, og så får man lige venner der, og kvinderne de vælter bare ind af brevsprækken. Det er overhovedet ikke sådan, det er. Der er nok nogle få, og det er altid dem, vi kigger på YouTube og på Instagram, og jeg skal komme efter dig. Men pas lige på, at du ikke sammenligner dig med dem, fordi
Du ved ikke, hvad de har været igennem, ligesom jeg også selv sagde. Jeg kunne nemt have endt som en af de her mænd, som sad og følte sig ensomme. Men alt det lort, som jeg har været igennem for at udvikle på mig selv, noget af det frivilligt, andet knap så frivilligt, vil jeg så sige, jamen det har også gjort, at jeg blev tvunget ud i den her udvikling, for jeg kunne også godt se, jamen okay, her kan jeg altså rykke på nogle ting, og det er det, der er så vigtigt. Det er også det, jeg gerne vil, hvad kan man sige, give dig lidt med i dag, hvis du sidder og føler dig ensom, hvis du føler det her dårlige selvværd, der bare presser på, jo længere tid du bare sidder inde i din egen lejlighed, og måske ikke rigtig kommer ud. Fordi en af de helt store udfordringer ved det her med at være selvværd, og ikke have det særlig godt, hvis man ikke har nogle venner, det er, at det at have venner, det at have relationer og føle sig værdsat af nogen og føle sig accepteret og være ligesom en del af flokken, det er så vigtigt et behov for os mennesker. Det er ikke nødvendigt at være en af dem, der har tusindvis af forskellige venner. Der var engang en, der skrev en bog, jeg mener det var Søren Lynge faktisk, der hed Alle har mellem 0 og 3 venner. Og den ramte faktisk ret godt, dengang jeg læste den, fordi hvis jeg kigger om mit liv, jamen, så har jeg har måske 2 eller 3 sådan rigtig gode, tætte og nære venner, hvor de andre, jamen, det er bekendte, eller så er det kammerater, eller tidligere kollegaer osv., nogen man lige kan snakke lidt med, men ikke nogen, man sådan går i dybden med. Men for lige at vende tilbage til det her med, at have relationer i vores liv er enormt vigtigt, og specielt at have de her dybere relationer. Så hvis du sidder og måske føler dig klemt for din egen situation, din situation i livet, og føler, at du sidder fast, det her med selvværd, det også går der på, så skal du vide, at der er ikke nogen nem vej ud af det her. Man bliver nødt til at komme ud af sin komfortzone, for netop at komme ud og begynde at snakke med andre mennesker. Det kan gøres på forskellige måder selvfølgelig, fordi for nogen der er det meget voldsomt bare at gå hen og spørge efter, hvor sukkeret står i superbrusen, og det er helt fair, hvis det er det niveau, man er på. Og det er det, du skal finde ud af. Du skal simpelthen finde ud af, okay, hvilket niveau er jeg på, hvor er jeg henne? Og så kommer det rigtig svært, hvad skal man så gøre for ligesom at kunne komme videre? Men man skal tage det i sit eget tempo. Spørgsmålet det er jo så selvfølgelig det her, jamen, hvordan kommer vi egentlig ud og møder nogle nye mennesker? Fordi for at få nogle nye venner, så skal vi ud og møde en masse nye mennesker. Og det er slet ikke alle, du vil passe sammen med. Det er det, der mange, der fejlagtigt tror, at hej, nu skal jeg være med nye venner. Og man forventer, at man passer sammen med rigtig mange af dem, man møder derude. Og det kan godt være, at du passer sammen sådan gennemsnitligt med de fleste, men der er kun et par få, som du vil klikke enormt godt med. Og lige der er et af mine allerbedste råd til dig, det er at finde ud af, okay, hvad kan du godt lide at lave i din fritid? Hvad har du hobbyer, fritidsinteresser? Og hvis du ikke har nogen, jamen så helt kig på, hvad du godt tænkte dig at begynde at lave. Fordi det kan hjælpe dig med at komme mere ud. Og når man går ud til hobbyer og fritidsinteresser, jeg har sagt det en masse gange før, så er der altså flere nye mennesker, du kan møde derude. Vi mennesker, vi mødes ofte og passer ofte bedst sammen med folk, der har, hvad kan man sige, samme mindset, samme tankegang, men også som går op i nogle af de samme ting. Og jeg kan lige komme med et par historier hurtigt. For mange år siden, der arbejdede jeg nede i den mest nørdede butik nogensinde, der hedder Dragon's Lair, på det tidspunkt, hvor jeg solgte de her hardball-geværer og pistoler, der gik jeg rigtig meget op i. Og jeg kan huske, det var faktisk der, hvor jeg begyndte at møde en masse nye mennesker, fordi igennem den her hobby her. Og på et tidspunkt, der kom en af mine rigtig gode venner, nuværende venner ind, Martin hed han. Han kom bare ind i butikken, aldrig så set ham før, og sagde, mangler I ikke en til at arbejde inde på værkstedet, altså for at reparere de her geværer? Og vi fik ham ind til samtale, og han blev ansat, og vi klikkede bare sammen fra dag et. Der var et eller andet med humoren og så videre, og det endte jo med, at vi begyndte at gå i byen sammen, vi hang ud i fritiden, vi var ude og spille det her hardball sammen også. Og den dag i dag, hvad det, det var i 2000, ja det er delt med mange år siden, hold da op mand, det er vel 9, 10, 11 år siden efterhånden. Den dag i dag, der er vi stadig rigtig, rigtig gode venner. Og ellers, jamen, så kan jeg også sige, mountainbike er min helt store passion, hvor der møder jeg så mange mennesker. Altså, hver eneste år, specielt fordi, jo, vi er ude at cykle i weekenderne, der møder man nogle gange nogen. Men der er også nogle arrangerede løb, noget, der hedder Trail Cup, lidt teknisk her. Men altså, arrangerede løb, hvor der er 200-300 tilmeldt på sådan en løbs, altså sådan en race-kapløbsdag. Og så er man ude sammen og cykle, og så bagefter så sidder man selvfølgelig og hygger og fester og snakker om de her forskellige baner, man nu har kørt. Og det er der, man kan connecte, fordi når du har noget til fælles med folk, uanset hvad de laver til hverdag, det dømmer man simpelthen ikke på der. Men der har man den her fælles hobby og passion sammen. Og så er der nogen, hvor man lige kan sige hej og snakke lidt hurtigt og tænke, åh, han var da åndssvagt at høre på, eller et eller andet, ikke også? Men så er der altså også nogle andre, hvor man tænker, hold da op, vi klikkede bare super godt sammen. Og fra gamle dage, jamen, som jeg sagde, der spillede jeg det her hardball med de her gevær, der havde jeg et par gutter, som jeg begyndte at cykle med. Og den dag i dag, halvdelen af dem, som jeg cykler med fast hver evig eneste uge, det er nogen, jeg har mødt inden for de sidste 2-3 år,
bare igennem det her mountainbiking, og vi har også holdt lidt fester og gået i byen og sammenkomsten og brætspilsaften osv. Det er det, der er så fedt ved de her hobbyer og passioner. Og derfor så er mit råd, find ud af, hvad du godt kunne tænke dig at lave. Find ud af, hvad er det, der driver dig? Hvad er det, din store hobby er? Eller en af dem bare. Og så begynd at dyrke det og komme mere ud til de her forhåbentlig fælles arrangementer, der er omkring det. Når det så er sagt, så er der jo også en anden udfordring, der hedder, jo ældre du bliver, jo sværere bliver det også. Fordi det, jeg ofte oplever, det er, at folk, der når op i en alder af 5, 6, 27 år, så specielt 30+, der har de fleste allerede etableret nogle faste vennegrupper, og så lidt dem, man holder sammen med. Specielt når folk de begynder at få børn og hus osv., så er det næsten ikke overskud til nye venner. Så der kan det godt være meget, meget svært at komme ind under huden på folk. Jeg vil dog sige, altså, jeg er 33 i dag, de fleste af mine venner, de er mellem 29 til 38. Altså, det kan man sagtens. Men der er lidt længere imellem de her snaps, som vi plejer at sige på dansk. Men nu vil jeg gerne komme med et rigtig godt og måske også meget relevant eksempel for dig, der sidder og ser lige præcis den her video på lige præcis min kanal. Og det er gutterne, som er blevet en del af mit selvværd og livsstilsforløb. Og det fællesskab, de faktisk har fundet igennem det her forløb. Fordi en ting, det er jo selvfølgelig alt det, du kan lære omkring selvværd og kvinder at blive mere udadvendt og få flere venner, hobbyer og bedre vaner osv. igennem selve forløbet. Det er rigtig, rigtig fint. Men en stor del af det, det er også det her kæmpe store fællesskab, som faktisk er kommet efterhånden i selve forløbet. Fordi det, der faktisk sker, det er jo, at man kommer jo ind som ny i forløbet. Man har nok de her emner ret meget på sinde, som jeg tager op her på den her YouTube-kanal i forhold til selvværd og blive mere udadvendt og komme ud og møde nye flere kvinder osv. Og det her, det er en kæmpe stor ting, som ja, alle sammen, hver evig eneste af mine klienter, de faktisk er til fælles i forløbet. Og det er også derfor, at vi går så meget op i at lave de her fælles arrangementer, hvor jamen stort set hver eneste, eller i hvert fald hver anden uge, der er faktisk en arrangeret bytur for folk til at skifte lidt rundt i København, i Aalborg, i Aarhus, Odense, you name it. Det er jo egentlig bare arrangeret, altså hive de andre fra gruppen med. Ikke? Så går de ud i byen sammen, de går ud og spiser sammen, så bagefter går de i byen og hygger sig. Man kan gå ud og lave de her komfortzone udfordringer for ligesom at komme ud af sin komfortzone. Dem kan man gå ud og lave sammen, så man ikke længere står alene med det. Og det er det, der er mange af mine klienter, der siger, at det er så super fedt. Det er det her fællesskab her med, du kommer ind et sted, hvor der allerede er en masse andre mænd, der faktisk har samme tankegang og går op i præcis de samme ting omkring selvværd og livsstil og dating, ligesom du også selv gør. Og der klikker man bare langt, langt bedre end en eller anden tilfældig, som man har mødt ude til et eller andet arrangement, fordi man har den her store passion til fælles. Jeg kan faktisk selv huske, dengang jeg var en del af et lignende forløb, det delte mig også mange år siden. Det var dog et amerikansk forløb, men der var faktisk, jeg tror der var en 5-6 gutter, som faktisk boede her i Aarhus, hvor jeg også boede, som var en del af det her forløb. Og vi fik jo også arrangeret, ligesom i mit forløb, men der fik vi også arrangeret, at vi mødes nogle gange her i Aarhus, så snakker vi om alle de ting, vi nørder alle de her ting her. Nogle af os, vi begynder også at træne sammen, så selvfølgelig så begyndte vi også at gå i byen sammen. Og det udviklede sig så også til et virkelig fedt venskab, hvor at, jamen, fire af dem er jeg faktisk stadigvæk enormt gode venner med i dag, fordi vi havde den her passion for selvudvikling og dating og kvinder så meget til fælles. Så det kan jo være, hvis du sidder derude og faktisk føler dig ensom, og du også godt kunne tænke dig at rykke lidt på dit selvværd, og måske også begynde at komme lidt ud af skallen i forhold til det med dating, og bare ikke nødvendigvis komme ud og møde en hel horde af nye kvinder, men bare gerne vil ud og blive lidt mere selvsikker omkring kvinder, og måske kunne møde hende, som du en dag kan blive gammel med og få et liv sammen med. Men så kunne det jo faktisk være, at mit forløb det var noget for dig, også nu hvor du har hørt det her, hvor stort det her fællesskab det faktisk er i selve forløbet, hvis du også gerne vil ud og have nogle nye venner. Så vil jeg stærkt anbefale dig at klikke hernede og så gå ind og se den her workshop-video, jeg har, hvor jeg fortæller lidt om, hvad der er i forløbet, og også hvad du kan forvente at skulle lære. Og i den her video, der kan du altså også bare gå ind og booke kald direkte med mig, hvis du gerne vil høre mere om det hele, eller hvis du bare sidder rigtig gerne vil i gang med forløbet. Men for lige at slutte af, så vil jeg gerne lige understrege, at det er altså også dit ansvar at gøre noget ved det. Fordi hvis du sidder derhjemme, og hvis du aldrig rigtig kommer ud, jamen det kommer ikke bare til dig. Det der med at lære at blive social, og lære at interagere med andre mennesker, og hvordan man fører gode samtaler osv., det er altså noget, mange de lærer ret tidligt i livet. Og hvis du så sidder, jamen det kan være, at du er 20, det kan være, at du er 25, 30, 35, 40, 50 år, og tænker, jamen det har jeg ikke lært, så er det desværre din egen opgave at skulle ud og lære det. Problemet det er ofte igen det her med, jamen, hvad skal man gøre, og hvor skal man starte? Og det er også derfor, der er mange, der vælger at blive en del af mit forløb, fordi der er det hele bare lined op for dig. Men i princippet, så hedder opskriften, sørg for guds skyld for at komme ud, sørg for at interagere med nogle mennesker, og track gerne din udvikling, og sørg nu for at blive ved. Fordi rigtig mange, hvis man ikke er vant til at gå ud, så kan det godt kræve rigtig meget energi,
af en. Specielt hvis man også er introvert, så bliver man sådan helt nærmest stresset nogle gange af at komme ud. Og det er jo ikke fordi, du skal ud og møde en masse nye mennesker, men bare lige et par nye mennesker. Det vil være rigtig godt for dig. Men så handler det om at kunne komme ud og næsten tvinge dig selv ud, hvis du har svært ved at komme ud, for netop at kunne møde nogle nye mennesker og interagere med dem. Og så handler det også om at blive ved, og det er der, hvor de fleste de desværre fejler. Så jeg vil anbefale dig igen, hvis du har svært ved at komme ud selv, og hvis du ikke ved, hvad du skal gøre, eller hvad du egentlig skal sige osv., så overvej at blive en del af mit forløb. Du kan altid booke en gratis snak med mig, og så tager vi altså en snak om dig og de udfordringer, du nu sidder og har. Og så finder vi selvfølgelig også ud af, om forløbet det kunne være noget for dig, fordi tænk nu, hvis det faktisk var det, som kunne hjælpe dig ud af den her ensomhedsboble, som du sidder i, og som jeg desværre kun ser at blive større og større, jo længere frem vi kommer. Også på grund af alle de her såkaldte sociale medier, vi har. En af de usociale medier, for det gør, at vi alle sammen bare sidder hjemme og ikke rigtig kommer ud og mødes med nye mennesker. Jeg synes, det er en skam, men jeg håber, at den her video den har hjulpet dig, og måske også har givet dig lidt motivation til at sige, okay, nu skal jeg faktisk til at gøre noget for mit eget liv og for min egen ensomhed. Det her med bare at komme ud og måske bare møde nogle nye venner. For det kan jo også være, at du faktisk sidder og tænker, at jeg har egentlig et par venner, men jeg vil gerne ud og have nogle nye venner. Så er det helt op til dig, kammerat. Sørg nu for at tage action og smid sådan en her på videoen, hvis du kan bruge den til noget. Og så ses vi i den næste video.